største tryllekunstner. Jeg står ikke om Mortensen, men du kender mig nok som Mægtig Mortensen. Nej. Hej, Ingeborg. Nej. Er det ham, der har jagtet dig efter gymnastik? Bianca. Er det en pige? Bare få hende herover. Kom herhen, Bianca, dit... Mig beskidte hundehoved. Mig beskidte hundehoved. Nej. Buster? Hver gang jeg ser den her pige, så får jeg ondt i maven. Er der en gnist? En gnist? Kys hende, du. Kys hende? Velkommen til Brøndshøj. Buster! Det er muligt, han nogle gange er lidt mærkelig. Men han kan ikke gøre for det. Han er arvet fra sin far. Hallo? Ja, gå nu væk fra vejen, mand. Hvad er det for at lave? Nu har jeg det! Ham Simon Olof, han prøver at score Joanna. Buster, han er jo også en rigtig damernes mand. Og han lyver om mig. Hvis man ikke har noget at tabe, så har man jo alt at vinde. Den største magi af dem alle, det er kærligheden. Du er magiske mulle. Mortensen. Han er Mægtig Mortensen. Jeg har gemt det bedste til sidst. Hey Buster, husker du stadig at drømme, når du når ind derud, hvor det føles tomt. Vi kunne lade